Sorry. Det var bare for sjov. Jeg får alle andre end mig, Ida. Undskyld. Den er slettet nu. Tak. Men hvis du ikke arbejder, hvorfor du så den der uniform på? Nå, uniform? Nå, Er mig? Ja, hvem ellers? Vi er altså tre om. Klart. Jeg synes bare, Albert har en fed udstråling. Tak. Og i lige måde. Du er sød. Kunne jeg betale? Nej. Den er på huset. Det har også sin vis fordel at være boss. Vi ses i skole, Alfred. Betty, kom. Du ser godt ud, Albert. Tak. Du er også lækker, eller? Jeg er mere bekymret for dig. Hun er en man i dig, det kan jeg love dig for. Ej, far, det er der ikke. Det er du. Hey, vil du være på sin film, eller? Det vil jeg virkelig gerne, men jeg er nødt til at gå hjem og lave lektier. Ja, okay. Vi ses. Ja, vi ses.